Slesvig og Holsten, de vil gerne tilhøre det tyske forbund og ikke det danske monarki. Holsten var allerede medlem, men prøvede at få Slesvig indført i forbundet ved at skabe en fælles stænderforsamling, de to sammen, så de kunne blive medlem af det tyske stænderforbund. Slesvig var ikke medlem af forbundet eller det danske monarki, men den danske ene ville ikke opgive Slesvig til tyskerne. De ville have dem ind i det danske monarki. Det medførte problemer, da Slesvig og Holsten ikke bare lige kunne slå sig sammen, som de gerne ville, og begge blive medlemmer af det tyske forbund. Så det skabte en hel masse konfrontationer dernede. Men hvis danskerne de bare gik efter vedrørende Slesvig, så ville det tro hele den danske hele stat, så kongen var meget imod det. Og det ville også gøre, at de danskere, der boede i Slesvig, lige pludselig bare ville blive konverteret til tyskere. Som reaktion på det, der indførte kongen en forbedring af rådgivende stænderforsamlinger, så regeringen prøvede at holde sammen om hele staten ved at ofre en lille bid af den enevældige styreform. Det hele resulterede i, at Slesvig blev halvt dansk og halvt tysk.